Ja, hej. Det er Frank fra Novalkamp.dk, og velkommen til vores tredje film fra vores tur Nordjylland rundt. Og i dag, der går vi faktisk en stor vandretur. Vejret er godt, og i går gik vi jo den lille gule rute for at få en fornemmelse om området. Men i dag, der slår vi alle ruter sammen og går helt til Hobro og Lystbødhavn og så tilbage. Ja, det ser sådan ud, at vi gør det, som i går, og går med den. Først med en gule rute, bare omvendt. Vi går fra campingpladsen direkte ned til vandet, og så følger vi med kysten hele vejen, hvor vi støder på en blå rute. Og bagefter den røde rute, og så kommer vi til Hobro Lystbødehavn. Og der går vi op ad en stejl, lang trappe og følger med højdedraget forbi golfbanen. Og så går vi forbi nogle gårde, og så kommer vi faktisk til Jerritsdal Mølle. Og følger med Valdsgård Bækdalen tilbage til campingpladsen. Her støder vi på den gode rute igen. Så en dejlig rundtur med storslåede udsigter. Ja, og I kan glæde jer til en fantastisk tur. Stedvis føler man sig helt andre steder end Danmark, fordi det er simpelthen så store udsigter, storslåede udsigter. At man føler sig i Alperne, det lyder måske lidt overdreven, men de der høje dale eller slatter, hvor jeg har været, det føles faktisk sådan. Og det går meget op og ned, det vil sige, selvom det kun er 12-13 km, er det en ret anstrengende tur. Så jeg vil sige, at man skal have en vis kondi for at klare den tur. Og er man ikke godt til fods, så har man nogle problemer, så skal man lade være med at tage den tur. Vi synes, Conny og mig, at det var den bedste tur indtil nu, og alle de ture, vi gik i Danmark. Vi var virkelig begejstrede af området, derfor var vi der også hele 2 dage, eller 3 dage faktisk næsten. Men god fornøjelse, og her kommer filmen. Er de bedre? Jamen, de så bare anderledes ud, tror jeg, det er så. Jeg siger, den hedder Gulliver, den der meget robust-agtig.
Ja, begyndelsen er det. Yeah.
bare med broen. Okay, hvor er den? Det er fint. Det var hårdt sten der. Hvor kæft, det er valgt. Ej, det fint. Sådan en lille fin bæk. Thank you.